Hej, og velkommen til vores åbning af Infinity. Vi har drop booster der, vi åbner en enkelt af dem for at se, hvad der er i. Jeg tænker, at det kunne være fedt for jer at se, hvad der egentlig er i de her kasser. Så har jeg en box her af Infinity Collector, så vi åbner nogle af dem. Det vi skal prøve at se, om vi kan finde, det er nogle af de her Galaxy Foils. De kommer til salg, alle de her kort, på fredag på Carmarket på vores konto derinde, men jeg tænker lige, vi skal prøve at se, om vi ikke kan knække noget af det fede. Der er nogle ret fede Galaxy i forhold til det her, så nu prøver vi i dag. Men vi starter med den almindelige dropbox, så jeg tænker lidt, at vi prøver at tjekke det. Der er også singles og det hele, du gerne vil have på salg, som jeg siger. Kom ud i butikken, der sælger vi det også på fredag. Nå, der er en boxtopper. Så synes jeg, vi starter med den. Nu lægger vi lige den her. Så vidt jeg kan forstå, i de her boxtopper skulle der være landene. Nu skal jeg lige forstå, hvordan vi gør det der. Godless Shrine i foil. Så jeg tror, i boxtopperne af dem her, der er der et land i hver i foil. Men den er ikke... Den er ikke Galaxy, og grunden måde, man kan se det på, det er, at numrene hernede, hvis de er i 200'erne, så er det almindelige Full Art Foils, og hvis du er oppe i 400 eller 500, så er det Galaxy Foils, men det kan vi lige gå igennem. Så jeg tror, vi starter bare lige med at åbne nogle pakker, så kan vi se, hvad der er i. Hvis de har Acorn hernede, der er en vandmærke her, som der har været på alle kort. Hvis den er Acorn, som I kan se, den også har, og den her, så er de ikke spilbare i almindelige. Men, hvis de ikke har acorns, som den her for eksempel, landet, så må man gerne spille med dem i almindelige formater. Så den havde acorn, og den har acorn. Så her var der ikke de store surprises. Man kan sige, det jeg går igennem, det er, om vi kan trække nogle af de rigtig fede, og så om vi kan få nogle af de her lande. Jeg synes, de er rigtig fede. Jeg håber, at vi får nogle Galaxy for. Jeg ved ikke, hvad ratioen er i de almindelige, men det er derfor, jeg også lige vil tjekke det med. Vi kan prøve at køre igennem. Acorn foil, og så et almindeligt land. Og igen acorn foils, så dem her var ikke så spilbare. Så er der de her stickers. Jeg tror, så vidt jeg kan forstå, var alle stickers, de var unikke printet. Jeg må sige, jeg har ikke gået så meget op i det, for jeg er jo en gammel skole. Jeg har jo lært, at man må ikke alter sine kort, så bliver man banet til turneringer. Så jeg har lidt svært ved det, at forstå hele konceptet. Men hvad er der nogen, der er klogere end mig derude? Vi prøver igen. Den her, en Mythic Rare, den har Acorn Foil, så den må ikke spilles i traditionelle formater. Men man kan selvfølgelig altid spille med dem sammen. Det er der ikke noget til hinder for. Som vi siger, det her, det er de her stickers, som man kan sætte på kortene. Og så vidt jeg ved, så skulle alle samtlige dem her være unikke. Nå, vi må se. Indtil videre er der ikke noget af de store ting. En Temple Garden. Den er meget fed i non-foil. Og så igen en Acorn Mythic Rare, eller Rare Foil. Jeg går altså ikke alle kortene igennem, det kan man se på en liste. Jeg prøver bare at åbne lidt for at se, hvad er pull ratio, og hvad der er fede kort. Der er i hvert fald nogle af de almindelige. Der var en Mythic Rare igen, men den er Acorn. Stickers. Så alt hvad der ikke er Acorn, så vidt jeg forstår, så må man spille med dem. Og det gælder også Commons, Uncommons, Rares. Så Acorn, der har vi et land mere. Jeg synes, de er meget fede. Jeg glæder mig meget til, at vi lige skal åbne nogle Collector Booster. Så vi kan få nogle. Der har ikke været noget. Jeg tror måske ikke engang, man kan få Galaxy for i dem her. Det ved jeg ikke. Nu må vi se. Acorn Rare. Og landet. Det kunne også være sjovt at prøve at drafte det her.
Det er også lidt semi-seriøst med kikker. Den er i hvert fald snak på nettet om, den skulle den kan noget. Så der er nogle enkelte kort. Der er også den, der hedder Sword and Half. Og der er nogle af planeswalkerne, de er også legal i turneringsformater. Den er vist også, yes. Så vi har trukket den der i foil i boxhopperen, og vi har trukket en Temple Garden indtil videre. Nu kan vi prøve at se med displayet, hvad vi trækker i alt. Og så vil vi prøve at se forskellen i et collector display. Ikke en acorn. Den der. Ja, den har almindelig. Der er wall of text. Forest. En acorn hernede. Så der har nemlig været rigtig mange, der har spurgt omkring pull-raten i dem her. Så nu kan vi ligesom få nogle svar på, hvad der er og hvad der ikke er i et random display. Så det er jo også lidt spændt på at se selv, hvad man kan trække. Men der burde jo være en del af de her. Den havde været fed i Constructed Play. Der havde været... hvor meget value der er i de her kasser, og hvor dyre bliver de her rares, som er playable, som Sword and Half for eksempel. Det er heller ikke, fordi der ikke er flere. Der er også andre playables ud over det, bestemt. Men det er også meningen, at det her skal være et for sjovt sæt, og der er vel også en del commander-spillere, der vil tage det til sig, og man må spille med det i sin playgroup, det er jo op til playgruppen. Jeg håber lidt, at vi kan finde nogle af de der Chase Rares, der har været snakket om. Den her nede er i hvert fald en af dem. Jeg bliver ved. Som jeg sagde, alle kortene her skal nok komme op på vores kartmarked, så I kan købe dem, når der er release på dem. Og hvis man kommer ned i butikken og henter... så har vi selvfølgelig også promoer til jer. Nu kan jeg lige et sekund, kan vi se her. Der er promoerne der, de er klar til på fredag. Og så hvis man henter Warhammer 40K, så reglen er fra Wizards nu, at man skal spille. Man skal åbne sit dæk hernede og spille med dem, så man får en fabricate. Men den er ret fed faktisk, så det, hvis der er nogen, der har lyst til det, så kan man jo hælde det. Vi har i hvert fald masser på stof. Og vi kommer også til at have både Warhammer og Infinity på kartmarkedet. Nå, der er en anden. Nå, se om vi ikke kan finde nogen. Hov, der var en af de playables, vi snakkede om før. Den er playable i Constructed Play. Det er en af dem, der har været snakket om. Det så må være version 1. Den ligger også i noget sketch art. Så det kan være, at vi lige måske er heldige at få sådan en. Så et enkelt land indtil videre i en boks. Ja. Der var en mere af dem. Og grunden til, at jeg ikke går alle de her kort igennem, det er fordi, at jeg må indrømme, at der er rigtig mange weird combinations på det, så det vil tage lang, lang tid. Så jeg er egentlig mere interesseret i at vise, hvad full rate er. Vi har ikke trukket nogen land i foil, og jeg har trukket en af dem her stadigvæk. Og så en godless shrine i boxhopperen. Så måske er det også bare fordi jeg er vant til de her onset, at det vi altid gjort, bare gået for basic landet og håbe der var nogen i foil.
Men der er faktisk en del mere playables i det her, så det kan vi lige gå igennem til sidst. Og nu er det lavet collector booster. Nu vil vi se. Der er også nogle tokens, der er meget anderledes. Dem kan vi lige gå igennem, men jeg er ret sikker på, at der er nogle vildere i collector boosterne nemlig. Men stickersne, de ligger i hvert fald i de her drafter, hvis man er interesseret i dem. Så en Temple Garden er en. Jeg tror, vi har 4 tilbage, 5 tilbage. Der er 3 mere endnu. Velkommen. Ah, okay, det var. Der er 6 tilbage. Vi kører igen. Der er ikke nogen af dem her. Så vi kører lige igennem på. Næste. Så tilbage. Så vi har ikke trukket nogen for eller anden, og vi har trukket én kandidaten. Så jeg ved ikke, om den her pull rate er repræsentativ, men hov, der var en så en half. Det er en af dem, som vi gerne vil have. Den bliver i hvert fald lige nu, tror jeg, playable. Hvor der lige lidt af. Så spørgsmålet er, hvad de her kommer til at koste. En ting er, hvad de koster i starten, men hvad kommer de til at koste på sigt? Det er det, der ligesom er humlen i den hele spørgsmål, og den bliver i hvert fald formentlig playable. Fordi den har ikke Acorn, den har almindelig hernede, så den er faktisk legal. Nu lægger jeg lige de andre herovre. Så vi trækker et normalt basic land i hver, og jeg synes, de er meget fede. Faktisk. Men jeg glæder mig lidt til at prøve at åbne nogle i en collector. Så det gør vi nu. Så prøver jeg lige at lægge det her over. Separat. Hvad var der i et draft display? Og så ved jeg godt, der var mere andre ting, men jeg prøver lidt at bare sige, hvad er der af spilbare kort. Og så kan vi prøve at lægge det op. Og når jeg siger spilbare, så er det jo turneringsspilbare. Der er masser af andre kort, der er sjove. Godt. Så prøver vi at tage en collect. Og det må være her, at vi kan trække Galaxy Foils. Jeg skal også have nogle, når jeg har til nye hul. Så jeg har åbnet en enkelt ende. Men lad os se. Boxtopper. Kan vi starte med den? Nu lægger jeg lige dem herovre. Nå, lad os se. En Hallowed Fountain, min folk. Den er meget fed, synes jeg. Det har været federe at trække den i Galaxy, men nu prøver vi. De her er lidt svære at åbne, så vi prøver. Godt. Så lad os se. Og her er det hele jo foil. Der er også flere Razzlots i. Se, nu kommer vi hen til der, hvor det bliver spændende, fordi der er altid 3 Galaxy Foils. Og jeg ved ikke, om man kan fange det på den her, men det, alle tingene glimter ligesom sådan en stjernehimmel. Så på den her er der 3. En Common, en Rare og en Uncommon, men den her 2, de er Unicorn, eller hvad hedder det, Unicorn, Acorn. Og så er der en The List,
Så man har taget nogle af de ældre kort og lavet dem i foil som The List. Det var også et akorn. Og her er der så, det er ret vigtigt, en, og det er der i hver booster, der er en Galaxy Foil og en normal foil af Basic Landen. Så allerede der synes jeg, at det er meget fedt. Nu skal vi selvfølgelig bare være lidt heldige også. Så selvfølgelig er prisen anderledes. Men hvis man ikke behøver basics tingene, så kan man gå straight til det her. Og der er lidt mere. Nu skal vi gerne trække nogle af de gode. Kom så. Se, her er der Galaxy Foil. Den er playable i Tournament League. Og The List. Space Balloon i Galaxy Foil. Og det er meget fedt. Og så har vi Basics her. Det er en Galaxy Foil og en normal foil. Og her var det tokens, jeg snakkede om. De er faktisk meget fede, de tokens her. Dem skal vi nok sørge for at få på. Dem er folk ret vilde med. Cool. Og det var et godt pull. Første booster. Hvis der nu ikke kan være nogen Galaxy Foil eller andet, så er det nok lidt så dårligt. Vi prøver igen. Godt. Der var Galaxy Foils. Der var to, så der må være en tredje. Jeg prøver at se, har vi misset. En, to, og den tredje her. Okay. Det er den her. Den var også med Acorn. Nu vil jeg godt trække nogle af de... Jeg ved ikke, om man kan se det der genskin, men det ser altså fedt ud, synes jeg, de her. Kan man se det på kamera? Fordi hvis I kan se de der, altså det har bare noget helt unikt. Jeg synes, de er meget fede, men jeg ved også godt, de er dyre. Men der er heller ikke så meget pull udover, til i hvert fald til playable-delen. Så vi prøver at køre igennem igen. Acorn. Nå. Her var der Galaxy. Nu skal se, så skal der være en mere. Again, The List. Malfoil og Galaxy Foil. Gør vi sådan der. Sådan. Nå, så er vi nået 4 ned. Startet utroligt godt. Nu er der godt snart kommet nogle af de lande, vi gerne vil have. Nå. Galaxy Foils. Der var 3 i rap. Så kommer der ikke flere. Så er en normal foil. Og ja, den har også noget... det kan også noget, det her, synes jeg. De har det der genskær. Vi bliver ved. Lad os se. Nå, Galaxy Foils. Der var 2. Det var nummer 3. Så må den der være. Så er det sådan en alternate art, man kan få i dem her. Det er jo enten, om man kan lide det eller ej. Men det samme med Space Balloon der. Der var en den vi søgte. Den her tror jeg faktisk også er meget god. Den må man spille med. Så er vi nede ved Galaxy Foil. Og et land. Og der kan man virkelig se det her farvespil. Du kigger på de to lande. Der er så meget forskel, ikke? I det her med Galaxy Foil. Jeg synes faktisk, de kan noget helt specielt. Nå. Så lad os se, om vi kan pulle en ud over den garanteret. Der. Og. Der. Så er vi ned til det. Og
Galaxy Fold. Det vi har lagt mærke til, det er, at Galaxy Fold er ikke ens på alle de her. Det er ligesom lavet i forskellige pattern, som om at det er trykt ned på, så alle Galaxy Fold virker som om, at de ikke er ens. Så man kan ikke samle 100% i samle pattern. Det ved jeg selvfølgelig ikke, om det har noget med at gøre med kollekterne. Nå. Oh. En Galaxy Foil. Det er meget fedt. Og en almindelig og en Galaxy, så ligger det samme land ved siden af hinanden. Der kan man så sagtens se forskel. Nå. To tilbage fra et display. Vi prøver. Galaxy Foils. Oh, der var en. Så er vi der. Se, der er en Watery Grave i boosteren, men den er Galaxy Foil. Så man kan sige, nu har vi en Halo Fine, men nu kan du se Watery Grave. Jeg ved ikke, om man kan se forskellen. Jeg skal bare lige se. Jeg synes, cutlinen der, den er lidt... Men jeg synes, i virkeligheden ser den virkelig fed ud. Så hvis man lægger, bare for at tage den anden, vi trak før, så synes jeg virkelig, der er noget forskel på den almindelige Full Art Foil og Galaxy Foilen og den almindelige. Der er rigtig meget forskel, synes jeg. Men jeg ved også, at dem her selvfølgelig bliver meget dyre. Men hele farvespillet og det der ligesom måneskinnet, der kommer ind i teksten dernede også, altså jeg synes, det er fedt. Men kan vi prøve at tage den sidste og se, om der kan være en mere? Det kunne jo være fedt. Far out, den må godt have været. Nå. Den er åbenbart. Og lad os se. Åh, oh, der var en robot med Galaxy Foil. Nå. Så der er en almindelig foil land og en Galaxy Foil i hver booster. Og så fik vi en Halo Fountain i boxtopperen og en Galaxy Foil inde i kassen. Og så har vi fået en Space Balerion i Galaxy og en Comet Pop i Galaxy. En foil, almindelig foil, Clown Car og Black Hole. Så man kan sige, i det her, de her to displays jeg har, hvis man skal tage pull raten, Så er de her godt nok sjældne. Altså de der Full Art Land, de er jo kæmpe rare. Hvis der er to, en og en i et display til 2.000 kroner, eller hvad den koster cirka deromkring, så skal landet jo koste 100 plus euro, for at det kan lade sig gøre. Medmindre man kan være heldig, jeg ved ikke hvad pullraten er på andre videoer, men i hvert fald så vil jeg lige vise jer, at den ene var garanteret, og den anden trak vi. Og det samme herovre. Den ene var garanteret i bokstopperen, og den anden trak vi i non-foil. Så det kan bestemme noget, det her Galaxy Foil. Det er jeg ikke overhovedet ikke uenig i. Men jeg kan ikke forestille mig andet, at prisen den må være høj. For ellers så kan det simpelthen ikke lade sig gøre at åbne dem her. Medmindre vi har været exceptionelt uheldige. Men det må jeg høre fra andre. Så tak fordi I kiggede med, og husk på fredag kan I hente displays hernede i butikken. Både draft displaysene og collector displaysene. Og så sætter vi korten op på kartmarkedet i løbet af næste par dage, så I kan få dem, når der er release. Så tak for det, og god weekend, når I når dertil.